Danmark har brug for Socialdemokraterne. Vi tør tage ansvar og træffe beslutninger. Jeg vil arbejde for et Danmark, hvor flere overlever kræft, og hvor vores ældre er sikret god og tryg omsorg. Hvor alle børn og unge bliver så dygtige, som de kan. Et Danmark med flere danske arbejdspladser på ordentlige vilkår. Hvor vi behandler flygtninge og indvandrere ordentligt, men hvor vi også skal følge med. Derfor strammer vi asylreglerne, og vi stiller flere krav. Jeg vil ikke eksperimentere med vores velfærd og økonomi. Jeg vil passe på det Danmark, du kender.